A.H. Riise, 1838, bitter. En bitter skal give ro i sjælen og varme i kroppen. Med sine mange varme krydderier er det lige præcis, hvad denne bitter gør. Denne bitter er sødmefuld. Den stryger dig med hårene og ærer dig på kinden. Samtidig bliver man, når proppen først har sluppet sit tag i flasken, mødt med en overvældende mængde af saft og kraft og velduft. De varme krydderier lutrer lugtesansen, mens den præcise mængde af alkohol giver dig præcis den varme, du har brug for, uden at brænde på sin vej ned til, hvor den skal gøre godt. De mange urter, blomster, citrusfrugter, krydderier, rødder og bark spiller sammen i en herlig symfoni, der gør denne bitter til sin helt egen. Velkommen.